Eller sidder jeg? Ja. Frederik Henriksen. Jeg er administrator her på hospitalet. Jørgen fik åbenbart en alvorlig arterieflimmer, da han var bragt ind. Jamen, de fik det standset. Jørgen er for svag til at blive opereret. Jeg beklager. For svag? Men der er jo et nyt hjerteskam her. Det kommer til at gå til hinanden. Jeg er virkelig ked af det. Jeg kan forstå på Anders, at I har brug for en ny CT-scanner og en dyr maskine. Min mand er i ejendomsbranchen, og det går rigtig godt. Jeg kan garantere for, at han er villig til at donere en CT-scanner til det hospital, der giver ham et nyt sundt hjerte. Vi stopper operationen for Jørgens skyld. Han er for svag. Uden et nyt hjerte, så dør han. Jeg forsøger bare at løse et problem, så det gavner begge parter, men hvis du ikke er den rette at henvende et sådan tilbud til, vil du så være venlig at viderebringe den til rette vedkommende? Tak. Patrick har jo ringet efter sin far. Efter en nat. Ja. Jeg kan forstå, at du og Patrick havde en lille snak i går aftes. Ja, det er rigtigt. Hvad handlede det om? Om det handlede lidt om Patricks seksualitet. Patrick har kigget lidt på Mias bryster. Og det er den bold, jeg griber. Og så tager jeg en lille snak med Patrick om det. Og det giver dig så ret til at sige til ham, at han skal hive i sin egen pik, i stedet for at kigge på Mias bryster? Det er rigtigt. Det fortryder jeg lidt nu. Men altså, selve kernen i diskussionen, hvorvidt det er naturligt eller unaturligt at gå i bad for en kvinde med en 11-årig dreng, der må jeg sige, jeg synes, det er unaturligt. Og Det tror jeg, vi har hørt. Jeg gider ikke høre det. om det er det, der er kernen af problemet. Znam, ali ma čekaj malo, ne možem pričat sada, ajde. Bare slap lidt af, så går jeg lige hen og ser. Ja, der kom jeg lige lidt sent. Der var lige til skadekommen, som jeg måtte hjælpe, men jeg er faktisk også interesseret i den her. Den er solgt. For meget? 100 kroner. Jeg vil give 3. Hej. 400 kroner. Nej, tak. For jeg så den før nogen andre, men det er så altså takken for at hjælpe en, der er faldet. Ja? Undskyld.